Toyota Corolla. Det er et klassisk navn. Alligevel så valgte Toyota i midten af nullerne at udfase det, simpelthen bare skrotte det i Europa. Det blev ikke nogen helt stor succes, det med at lave den om til Auris. Fordi alle kender jo Corolla. Men nu er vi tilbage igen. Endelig har Toyota taget sig sammen og omdøbt sin kompakte bil til at hedde Corolla. Og den er helt ny, altså fra bunden ny. Og jeg er taget til Mallorca for at prøve hatchback-udgaven her og den tilsvarende større stationcar. Og så det sjove den her gang er, at den fås i to hybridudgaver. En standard med en 1,8 liters motor, som nok er den de fleste vil vælge. Og så en sporty udgave. 2 liters motor og 180 heste. Det er en helt almindelig menneskelig tendens at sige, at alt hvad der er nyt, det er også bedre end hvad der er gammelt. Og når man er motorjournalist, så bliver man jo tit præsenteret for noget nyt, som jo absolut må være bedre end det gamle. Altså en ny bil, jamen selvfølgelig er den forbedrede udgave også klart den bedste. Men der er faktisk ret tit, det ikke er tilfældet. Men Corolla, alt er bedre. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Der er intet, der simpelthen står tilbage for, hvad det var før. Det her, det er en meget bedre bil. For lige at starte med designet, så var jeg bestemt ikke fan af den gamle Auris. Det var virkelig et bedrøveligt bil. Den nye Corolla, den er måske for nogle mennesker en lille smule over toppen. For mig, især i stationcar-udgave, som jeg lige sætter et billede af ind, er det her faktisk en ret elegant bil, som sagtens kan gøre det ud for en avensis stationcar, som nogle kunder jo vil savne. Så et ret harmonisk design, som også fortsætter herinde i kabinen. Det er nogle af de bedste materialer, jeg har set i en Toyota til dato. Og jeg sidder markant lavere på grund af den her nye platform, den her TNGA-filosofi-baserede ting, som simpelthen sænker tyngdepunktet. Jeg sidder meget tættere på jorden, og jeg har en meget bedre fornemmelse af, hvad der foregår med bilen. Og det er der rigtig god grund til, fordi det er også meget sjovere at køre Corolla / Auris, end det nogensinde har været før. Før var det virkelig en bedrøvelig køreoplevelse, som præcis som det var et bedrøveligt design. Men nu sidder jeg med et styretøj, som jeg rent faktisk har en rigtig god fornemmelse af, hvad der foregår ude foran, og hvor jeg har en undervogn, jeg kan bruge til noget. Når vejen svinger, så får jeg noget for pengene her. Det er ret underholdende, især når jeg kører i den her udgave, som er en absolut topmodel. Hybriden med 2 liters motor, kombineret med en elmotor, og så i alt 180 heste. Det er jo stadig en CVT-gearkasse, og det er der mange, der nok vil sige, det er virkelig irriterende, den larmer og den hyler. Men det her er om muligt nok den absolut bedste hybrid, jeg har kørt, hvad angår den her sammensmeltning af motorkraft og hvis man lytter her, jeg kan selvfølgelig godt høre motorlyden, men det er overhovedet ikke noget, der generer. Jeg har rigeligt med kræfter, uden at gå op og søge op i de høje omdrejninger. Så det synes jeg bestemt også er en succes i sig selv. Og hvis du er bange for, at den almindelige hybrid, som er en 1,8 liters med 122 heste, altså også med en elmotor og et batteri, at det skulle være virkelig en svag omgang og en kedelig omgang, så kan jeg lige godt sige med det samme. Den er også virkelig, virkelig forbedret og er en langt bedre hybrid og en langt bedre bil end før. 122 heste er ikke meget, og den hyler også mere op i omdrejninger, den lille hybrid. Men til danske forhold, så vil jeg sværge på, at i 99% af tilfældene, ja, der kommer du ikke til at høre den hylen, fordi du tilpasser dig. Og bilen tilpasser sig også ganske udmærket, og har kræfter nok, og så er der jo det lave forbrug. Altså, uden at have kørt mere end times tid i den nye Corolla, så kan jeg bare sige, at det her er en så meget bedre bil end før. Om det lige er det dynamiske mester i segmentet, eller om komfortmesteren, det er for tidligt at sige. Og det er nok heller ikke den af bilerne i klassen med det bedste pladsforhold, i hvert fald ikke i hatchback-udgaven. Men sammenlagt så er jeg ret imponeret af Corolla indtil videre.